Cupping er for dig, som måske sidder på kontor hver dag. Det er også for dig, som udøver sport, om det er elitesport eller på motionsplan. Det kan også være, at du ønsker at performe bedre. Cupping kan også være for dig, som bare ønsker noget velvære. Cupping er nemlig rigtig godt, fordi det sætter blodcirkulationen i gang der, hvor kopperne har siddet. Og det kan være, at man har været ude og gå en lang tur i skoven og er blevet træt i benene. Det kan være, at man sidder meget derhjemme og slapper af, og man bliver måske træt i ryggen, træt i nakken, og får lyst til at få gang i kroppen igen. Når du kommer til din første behandling her hos mig, så sætter vi os lige ned og får en snak. Jeg hører på, hvad er det for nogle problemer, du har. Hvad er det, du måske laver i din hverdag? Er det noget træning? Er det noget arbejde? Eller hvad er det, der gør, at du spænder op? Når du så kommer på Brixen og får behandlingen, så starter jeg altid lige med en kort massage, fordi jeg kan med mine egne fingre mærke, hvor det er, du har dine problemområder. Det kan godt være, at de stammer fra et andet sted på kroppen i virkeligheden, og det er der, det hele stammer fra. Nu er det jo ikke fordi, at jeg ikke vil beholde dig som klient, men vi skulle jo gerne have løst det her problem for dig, så det ikke opstår igen. Derfor så giver jeg dig gerne nogle råd og nogle tips med på vejen. Måske nogle øvelser, du kan lave, så du selv forebygger de her ting hjemmefra. Og så lægger vi en plan om, hvor mange behandlinger du skal have. Jeg fortæller dig, hvad jeg forventer, at du skal have behandlinger, og hvor tit du behøver at komme i klinikken. Så har du nogle problemer eller nogle skavanker, som du ikke rigtig kan komme af med, så kontakt mig, og så tager vi en snak omkring, hvad jeg kan gøre for dig.